indtægtskilde, ikke bare sådan på det... Det er måske ikke lige de 6.000 Og lad os så se lidt om, men for den taler måske om maks 200.000, der er faktisk... Sidste lektion talte vi om forskellige argumenter, som man fremfører primært til at underbygge evolutionsteorien med. Vi talte for eksempel om det her med ligheder, at det er et stærkt argument for afstamning. Men vi talte også om, at ligheder i naturen faktisk godt kunne tolkes i en anden retning, netop på den måde, at ligheder kunne være tegn på, at det er den samme designer, der har brugt en eller anden form for grundskabelon i arbejdet. Vi talte også om det her livstræ, eller Darwins slægtstræ, som han oprindeligt stillede op, hvor han ligesom stillede alle dyr og plantegruppers afstamning op i form af træ, sådan så roden, starten på det hele, måtte være den første urcelle, første urorganisme, og så havde det så udviklet sig videre ud efter. Og vi talte om, at det træ skulle bekræftes ved hjælp af fossilmaterialet. Og i 1850'erne, hvor Darwin arbejdede, var der ikke så frygtelig mange fossiler at finde endnu. Dem har vi så fundet siden en hel del af, og det viser sig sidenhen, at de her fossiler jo ikke er mellemformer mellem alle de her nulevende grupper, som man måske havde håbet på, men at de faktisk er rimelig nemme at kategorisere i de nukendte grupper. Og så talte vi også om en af de mekanismer, som er hovedmekanismen for evolutionen, nemlig den naturlige udvælgelse. Det talte vi om sidste gang. Og vi var omkring nogle af de mest kendte eksempler på naturlig selektion. Det her med de her birkemålere, som man har set på i England, hvor der ligesom er to typer, og hvor der skete en forskydning mellem de to typer, alt efter hvordan forholdene var. Og så var der forholdet med finkerne på Galapagos, som Darwin var inde over, og hvor der også, som også blev brugt som et godt eksempel på naturlig selektion. Og vores konklusion der var, at når vi snakker naturlig selektion, er der ingen, der vil betvivle, at den foregår. Men det, jeg stillede spørgsmål om, det var, kan naturlig selektion være ansvarlig for en udvikling, en ændring uden grænser, en ubegrænset evolution, sådan som evolutionisterne hævder. I dag skal vi så fortsætte lidt i det spor, og vi skal til en start se på den første, eller den anden mekanisme, må jeg hellere sige, som man bruger i forhold til at forklare mekanismerne bag ved evolutionsprocessen. Den første, det er jo naturlig selektion. Den anden, det er jo så mutationerne. Mutationerne skal angiveligt være ansvarlige for de ændringer, der opstår, de nye tiltag, kunne man sige, der opstår, og hvoraf nogen viser sig at være positiv i den store sammenhæng. Det første, vi må sige om mutationer, er jo, at de forklarer ikke livets oprindelse. Fordi mutationer kan kun foregå i noget levende materiale, der er der allerede. Det giver ikke mening at snakke om mutationer, når der ikke er noget materiale, det kan laves i. Så selve den del af det, som vi var inde på i en af de første lektioner, der giver mutationerne ikke noget svar på det. Men i forhold til evolutionsteorien, altså udviklingen videre fra det første livskim, der kan vi tale om mutationer som en mulig proces. Det første, man så kan sige omkring det er, at mutationer er sjældne. Så det, vi taler om her, er altså ikke noget, der bare lige sker til daglig. Mutationer er sjældne, og en anden ting, man kan sige om dem, er, at de næsten altid er negative. Hvad andre ord, hvis vi skal snakke lidt teknisk om det, så kan man sige, mutationer repræsenterer tab af information, snarere end ny information. Langt, langt de fleste mutationer, som sker, og som vi kender til, det giver tab af information. Det vil sige degeneration frem for evolution i virkeligheden. Så de er stort set negative. Kan man ikke nævne nogle positive mutationer? Jo, det kan man godt. Man kan tale om for eksempel bakterier, der udvikler resistens imod antibiotika. det vi mennesker jo ikke synes er positivt, men set fra bakteriens synspunkt,
så må det være positivt, at den udvikler en resistens over for noget, den ellers ville dø af. Og der kan vi sige, det er et eksempel på en positiv mutation, at en bakterie på et tidspunkt udvikler resistens mod et antibiotikum. Men det er faktisk ret vanskeligt at finde ret mange eksempler på klart positive mutationer. Det er det. De er sjældne, men jeg afviser ikke, at de sker, for der er eksempler på det, men der er ikke mange. Er det så sådan, at mutationer kan spares sammen, så at sige, eller akkumuleres gennem tiden i løbet af en periode, sådan så at en positiv mutation oven på en anden positiv mutation oven på en tredje til sidst kan føre til nogle store ændringer? Der må vi sige, der har vi ingen dokumentation for det. Vi kan godt finde enkelt eksempler, som sagt. Det er ikke mange, men der er nogle enkelte eksempler. Men det at forestille sig, at positive mutationer, selv hvis vi bruger lang tid, kan akkumuleres og danne noget helt, helt nyt, det er faktisk et krav for evolutionsteorien, hvis den skal være korrekt. For når vi taler om store ændringer, så taler vi altså også om meget store genetiske forandringer. Og store genetiske forandringer kræver typisk mange mutationer. Og så kan vi sige, at de skal alle sammen være sådan, at de forbedrer artens overlevelsesevne på en eller anden led. Så I kan måske godt se her, at forestille sig store ændringer, det er faktisk en ret vanskelig øvelse. Det er i hvert fald ikke noget, vi har dokumentation for. Og hvis vi griber til fossilmateriale, som jeg sagde før, så har vi heller ikke rigtige eksempler på nogle klare former, der danner bro mellem de nu kendte grupper. Så har man selvfølgelig prøvet at arbejde med mutationer i laboratoriet. Og der har vi selvfølgelig det problem, at vi har ikke den tid til rådighed, som man hævder, der har været igennem historien. Men noget kan man jo godt prøve at gøre efter. Og et af de dyr, der har været mest populære, når man snakker og ligesom prøver at arbejde med mutationer og se, hvad det kan ændre, det er bananfluer. Og det er det, fordi bananfluer formerer sig hurtigt og bliver hurtigt mange. De har en kort reproduktionstid, så man kan hurtigt få nogle organismer ud af det. Og der har man prøvet på alle mulige lederkanter at prøve at inducere, prøve at fremme mutationsraten i de her små stakkels dyr. Og der er det lykkedes at få en hel del mutanter på banen. Og det kan fx være nogen, der har en anden øjenfarve. Det kan være nogen, der har et andet vingemønster eller en anden vingeform. Sådan nogle typer. Og der er det igen sådan, at vi kan ikke klart dokumentere, at nogen af de her mutanter har fået en bedre overlevelsesevne. Tværtimod. Men man kan altså godt sådan prøve at skubbe på processen og prøve at se, kan vi fremme dannelsen af mutationer? Det kan man godt. Og nogen har så arbejdet med, hvis de for eksempel siger, nu vil jeg prøve at se, hvor langt kan vi komme? Og man kan godt komme et stykke vej. Men hvis man nu kigger på den skitse her, som I ser foran jer, så er det jo stadigvæk bananfluer, det vi har her, men af forskellige slags. Men det er ikke sådan, så bananfluer bliver til noget helt andet, hvis man nu ligesom presser dem længe nok. Tværtimod er der noget, der tyder på, at der er grænser for, hvor langt man kan presse den her udvikling. I hvert fald i laboratoriet. Der er nogen, der har prøvet at gøre det, hvor de ligesom har ensidigt selekteret udvalgt efter en eller anden bestemt egenskab. For eksempel, man kan godt grine lidt af det, men antallet af børster på bagkroppen af sådan en bananflue. Der kan man godt hele tiden i en lang periode udvælge efter dem, der enten har færrest mulige børster eller flest mulige børster. Og så kan man se, hvor langt man kan komme. Og der viser det sig i begge de her tilfælde, både med hensyn til få børster og mange børster, at på et eller andet tidspunkt rammer man et loft. På et eller andet tidspunkt kan man ikke komme videre. Og man kan selvfølgelig også sige, at der er grænser for, hvor mange børster der kan være en bananflue bagkrop. Men der er en eller anden mekanisme, der gør, at der ligesom er en grænse for, hvor langt ud man kan komme. Og helt hvad der ligger bag, det er man ikke helt sikker på endnu. Det kan være, at man bliver det på et tidspunkt. Men det viser bare, at der altså er grænser for, hvor meget vi i hvert fald kan gøre i forhold til at fremme mutationer. Eller fremme ændringer.
Så alt i alt må vi sige, mutationer, ja, de foregår, men der er altså rigtig mange problemer i at bruge mutationer som hvad skal vi sige, den helt store forklaringsmodel til, når der skal komme nye egenskaber til. Og de nye egenskaber skal være positive for ligesom at blive udvalgt og gå videre i gennem generationerne. Og det er jo værd at bemærke, så når vi ved, at mutationerne skal til, de er nødt til at være der, for at vi kan forklare de ændringer, der sker i naturen. Men der er altså store problemer ved det. Og igen vil jeg sige, at tilhængere af skabelse benægter jo ikke, at der sker mutationer. Men det, de siger, er, at der er grænser for, hvor meget de kan være ansvarlige for. Man mener ikke, de kan være ansvarlige for ubegrænsede ændringer, for eksempel. Så meget mutationer. Og så skal vi til det sidste store spørgsmål, som man kan stille, eller som sidste store debatemne, som jeg synes, vi vil tage med her i den her sammenhæng. Og det er jo menneskets afstamning. Der er ingen tvivl om, at menneskets afstamning har været nok det område, der har været allermest diskussion om lige fra begyndelsen af. Og der er heller ingen tvivl om, at Darwin tøvede meget i forhold til at komme med sin model lige præcis på grund af denne her lidt ømfindelige ting, at hvis naturen har udviklet sig ubegrænset, jamen så er vi også nødt til at sige, så har mennesket også udviklet sig på en eller anden led. Lad os kigge lidt på det. Den mest almindelige forklaring i dag i forhold til menneskets evolution er jo, at vi ikke er udviklet fra aber, men at vi har fælles stamfædre. På en eller anden måde har vi et fælles stamtræ med vores nulevende menneskeaber og andre aber, og så mennesket. Men det, at vi stammer fra aberne, det vil være forkert at udtrykke det på den måde. Men vi har et fælles stamfar, ifølge evolutionsteorien. Og man er også nået så langt, som man faktisk er blevet nogenlunde enige om, hvor det her skete, hvor det begyndte at ske, og det er i Østafrika. Og teorien er, at nogle af de abetyper, der levede der dengang, de blev udsat for nogle klimaændringer. Det blev varmere og tørt, og skoven forsvandt. Det blev mere åben savanne, og der viste det sig var en fordel, hvis man gik oprejst. Normalt går aber jo på alle fire. Menneskeaber går også generelt på alle fire, men går så på knoerne, knogængere, som man siger. De går på knoerne, sådan så at fortil, der støtter de på den her måde på jorden. Men de kan gå på to. Så man siger altså, at klimaændringer har været med til ligesom at fremme udviklingen, at aberne begyndte at gå oprejst. Og den gruppe af fossiler, man koncentrerer sig meget om i den sammenhæng, det er dem, man kalder sydaber, eller med et fagudtryk, Australopithecus. Den slægt mener man ligesom er stamslægten til, eller begyndelsen til udviklingen af mennesket. Og de gik altså oprejst, mener man. De havde en hjernestørrelse, der ikke er på vores niveau, men på de nulevende menneskeabers niveau eller under. Der er bestemte pejlemærker, som man bruger, når man prøver at vurdere det her. Det er for eksempel hjernekassens størrelse. Så bruger man selvfølgelig også lemmerne. Så bruger man tandsættet. Og det er sådan stort set det, man bruger. Man har jo ikke så meget andet end nogle knogler. I bedste fald et skelet, eller et ufuldstændigt skelet, og så må man slutte ud fra det. Så der bruger man nogle af de her pejlemærker til at vurdere på. Men Australopithecus markerer begyndelsen. Og på et eller andet tidspunkt, så går det videre i den gruppe, man så kalder homo. Og den tilhører vi jo stadigvæk. Vi mennesker i dag, vi kalder os homo sapiens. Men man mener så at have identificeret andre homo-arter. For eksempel homo erectus, homo neanderthalensis og andre. Homo erectus betyder opretgående. Så det man så vil sige med det er, at homo erectus, det var den første klart opretgående art, som også var menneskelig. Og derfor kommer den i slægten homo. Og vi andre, som hedder homo sapiens, jamen, det er stadigvæk samme slægt. Og dermed markerer man, at der er sådan set kun to slægter, vi taler om i forbindelse med menneskets
såkaldte evolution, og det er Australopithecus-slægten, og det er homoslægten. Det er de to væsen i hvert fald. Her kan man jo så begynde at sige, hvor sikkert er alt det her så? Det var standardforklaringen. Set fra et intelligent design-synspunkt eller skabelsessynspunkt, så er der rigtig mange usikkerheder i det her spil. Og hvis vi nu tager Australopithecus-slægten først, så er det sådan, at der ikke er nogen tvivl om, at hvis vi skal vælge at sige, hvad har Australopithecus mest til fælles med, er det abetyper eller er det mennesketyper, så er det helt klart abetyper. Hjernens størrelse er inden for det, som nulevende menneskeaber har. Deres fingre, altså fingreudvikling og længde og sådan ting, armenes længde, alt sammen abeagtigt. Det, om de var oprejst eller ej, er faktisk lidt usikkert. Det er ikke alle, der er enige om det. Det mest fuldstændig fossil, det man populært har kaldt Lucy, der mangler man rent faktisk fødderne. Så det er jo en ret væsentlig forudsætning for at vurdere, om de i virkeligheden gik oprejst eller ej. Chimpanser går jo også oprejst, og kassanser går oprejst. Så nogle forskere hævder faktisk, at Australopithecus ikke gik fuldt oprejst, men faktisk var det, jeg kaldte knogængere, ligesom nutidens menneskeaber. Så meget tyder på, og de fleste kendetegn går på, at Australopithecus faktisk var en abeslægt. Uddød abeslægt, ganske vist ja, men en abeslægt. For hvad er der så tilbage til at markere, at her er noget på vej til at blive menneskeligt? Jamen det er det med den oprejste gang, og den er der altså diskussion om. Så man kan sagtens stille ret kvalificeret spørgsmål om Australopithecus i virkeligheden er en kandidat, vi bør regne med i forhold til menneskets fortid. Og i virkeligheden er det måske bare en uddød abeslægt. Så er der homotyperne. Homo erectus for eksempel. Den er jo det opretgående menneske, som vi kunne oversætte det til på dansk. Der er ingen tvivl om, at Homo erectus havde oprejst gang. Det kan man se på mange forskellige steder i de knogledele, der er fundet, men der er ingen tvivl om det. Kraniestørrelsen var mindre end det typiske menneske i dag. Men omvendt kan vi også sige, prøv lige at se på variationen inden for mennesker. Den er jo rigtig stor. Jeg har for eksempel et ret lille hoved. Da jeg blev student, havde jeg det næstmindste hoved. Det sidste blev målt. Så altså, jeg kunne jo godt føle mig lidt truffet, når man siger, at størrelsen på kraniet har nogen som helst sammenhæng med intelligens. Det har den faktisk ikke. Vi har små menneskeracer i dag, der er fuldt på højde intelligensmæssigt med dem, der har større hoveder. Men nu har man altså brugt det kriterium, og så hænger det jo stadigvæk ved. Så man kan sige, at kraniestørrelsen på Homo erectus er faktisk inden for de nulevende menneskers variation. Man er rimelig sikker på, at de har brugt ild, at de har haft et sprog, at de altså nogle af de ting, som vi forbinder med menneskelig kultur, det kan man også godt finde tegn på, at Homo erectus har haft. Så spørgsmålet er jo så, var det ikke et menneske? Var det ikke en race, eller hvad vi nu skal kalde det, som vi godt kan forsvare at kalde menneskelig? Det mener jeg faktisk, det er. Og det samme kan man sige om Homo neandertalensis, det er jo et rigtig langt navn, men det er jo det, vi kalder neandertalmanden, som mange nok kender ham som. Der har vi faktisk tale om en type, der har større kranier, end vi har nu om dage. Og så kunne man jo sige, var han så mere intelligent? Nej, det vil de fleste forskere nok ikke sige. Så det er lidt en indirekte indrømmelse af, at kraniets størrelse siger altså ikke noget om intelligensniveau og kulturniveau. Neandertalerne var kraftigt bygget, men var helt klart menneskelige, havde kultur, begravet deres døde. Der er fundet tegn på, at de brugte blomster, for eksempel, når de begravede deres døde. De har helt sikkert haft et sprog, de har brugt redskaber. Så alt det, der ligesom kendetegner os mennesker i hovedtræk, det gjaldt også for neandertalerne. Jeg ved godt, at de første fund, man gjorde af neandertalerne, der blev de tolket som meget mere abelignende og abeagtige,
end man erkender nu. Og det hænger sammen med, at nogle af de første fund viste sig senere faktisk, at de havde lidt af slidgigt. Så de var noget deforme i deres kranie. Nej, ikke så meget kranie, men måske de øvrige skeletdele. Men i dag er man enige om, at det her var et menneske. Det var en menneskeform, som vi ikke rigtig har i dag, men som åbenbart er uddød på et tidspunkt. Så det, man kan sige, er, at vi har fundet nogle fortidsmennesker. Men er det skridt på vejen til udvikling af os? Eller er det nogle raser, grupper, som måske har været lidt mere lokale, og som er uddøde på et eller andet tidspunkt? Man kan illustrere det på den måde, at man siger, hvordan er det lige, vi skal sætte alle de her fortidsfossiler op i forhold til hinanden? Er det et slægtstræ, der begynder med et punkt, som evolutionsteorien illustrerer det, og som de så ligesom, der er forskellige grene. Nogle grene er uddøde, og andre grene er så gået videre, og så er en af dem endt med nutidsmenneskene, og en anden gren er så endt med for eksempel menneskeaberne, der lever i nutiden. Det er en tolkning af de fossiler, vi har fundet. Der er også en anden mulig tolkning, og det er det, man kunne kalde grundtyper. At der hele tiden har været nogle grundtyper. Nogle af dem er så uddøde, nogle af dem er gået videre. For eksempel Australopithecus, kunne man sige, jamen det var en grundtype, der uddøde på et tidspunkt, men den har egentlig ikke nødvendigvis noget at gøre med mennesketypen. Og det samme kunne man sige om homo, slægten homo. Jamen, der har været nogle typer undervejs, som måske hele tiden har været der, men som så er uddød på et tidspunkt. Så vi ligesom opfatter gruppen homo som en del af menneskeslægten. Nogle er uddøde, nogle er ikke uddøde. Og så har vi Australopithecus som en anden gruppe, der ikke nødvendigvis har haft forbindelse med den anden. Så det er ligesom to forskellige tolkninger, man kan anlægge ud fra de samme fossiler. Og begge muligheder står åbne. Den ene udelukker den anden, det gør de. Men der er ikke nogen af dem, som er mere veldokumenteret end den anden. Det er to mulige fortolkninger. Det, som man så også kunne nævne her, det er, at nu har vi talt meget ud fra evolutionsteorien og dens forudsætninger. Og jeg har kritiseret nogle af de fund, der er gjort, og den tolkning, man har anlagt på dem. Men der er rent faktisk også andre fund, som man ikke hører så meget om i de almindelige lærebøger, men som faktisk meget dårligt underbygger evolutionsteorien, og faktisk bedre underbygger skabelse. Der er en række fund, man har gjort, som ikke ligesom passer ind i det etablerede system. Og det kan være enten, fordi de ikke passer med alderen, de er måske yngre, end de burde være, eller ældre, end de burde være, ud fra det slægtstræ, evolutionsteorien arbejder ud fra. Eller det kan være, at de ikke passer ind i sammenhæng i forhold til det, man har fundet i umiddelbar forbindelse med de fund. For eksempel, så har man fundet et kæbeben af et barn, der svarer meget nøje til nutidens menneske, i et kullag. Det er nede i Italien. Og der har man så dateret det kullag til 12 millioner år gammelt. Så medmindre det kæbeben er blevet fjernet og lagt derned, så passer det i hvert fald ikke med den almindelige fortolkning af, hvor gammelt mennesket er. Menneskeheden siges, altså nutidsmennesket, er ikke over en million år gammel. Det er snarere under. Så når man så finder sådan en moderne kæbeben, der er 12 millioner år gammelt, uanset om de her aldersdateringsmetoder så taler sandt eller ej, hvis vi så går ud fra, at de gør det, jamen så passer det her slet ikke ind i sammenhængen. Og sådan er der altså forskellige fund, som ikke rigtig passer ind i det etablerede system, men som, jeg vil mene, godt kan forklares ud fra en skabelsesmodel. En anden ting, som man kunne sige, og som er kommet til her inden for de sidste par årtier, det er, at nu arbejder man også ud fra genetiske modeller. Man er for eksempel blevet klar over, at
der er noget DNA i vores cellers kerne. Det har vi talt om flere gange. Men der er også noget DNA i nogle små enheder, vi har i vores celler, der hedder mitokondrier. Og mitokondrierne er populært sagt cellens kraftværk. Det er der, vi udvikler energi. Det er der, sukker for eksempel bliver nedbrudt, og der bliver udviklet energi til kroppen. De mitokondrier er interessante, fordi man har fundet ud af, at der er DNA i dem. Der er en lille smule DNA. Og hvorfor er det interessant? Det er det, fordi mitokondrierne har vi kun fra vores mor. Ved befrugtningen sker der nemlig det, at en sædcelle smelter sammen med en ægcelle. Men det eneste, der kommer med fra sædcellen, det er sædcellens kerne. Alt resten af cellens indhold, det er altså morens andel. Så vi kan sige, at kvinderne bidrager mere til slægten end mændene på den måde. Og der har vi jo været vant til at sige, at halvdelen kommer fra moren og halvdelen fra faren. Og det er også i hovedsagen rigtigt. Men der er altså lidt ekstra DNA, der kommer fra moren. Det kalder man med et fint ord for en maternel nedarvning, det vil sige mødrene nedarvning. Og det kan bruges, når vi snakker om for eksempel menneskets fortid. Så kan man nemlig gå ind og se på det her mitokondrier-DNA og se, hvordan er det gået med det gennem tiderne. Og vi kan være sikre på, at det bliver ikke blandet op med andet end fra den mødrende side. Og så kan man gå ind og se, hvordan ser det her mitokondrier-DNA ud i hele nutidens menneskeslægt. Og så kan man begynde at kortlægge hvordan det ser ud. Og nogen har fuldstændig ens mitokondrie-DNA, og andre er der forskel. Og det vil sige, at der er sket nogle ændringer med det mitokondrie-DNA hen ad vejen. Der er sket nogle mutationer, som vi var inde på før. Og at den vej kan man faktisk kortlægge menneskehedens historie. Det er interessant. Det er et helt område for sig, og det er man blevet meget mere opmærksom på de senere år. Og det kan hjælpe os til at forklare, der kan man så at sige skrue tiden tilbage, og se, hvornår startede det hele så. Og der er det, vi kan sige, at det her, det støtter en forholdsvis ung menneskeslægt. Så det er altså ikke, det er måske ikke lige de 6.000 år, som nogen går og taler om, men vi taler måske om maks 200.000 år, hvis man bruger forskernes metode i det her. Tilsvarende kan man gøre med den mandlige side. For der er nemlig noget andet, som kun bliver bragt videre fra far til søn. Og det er det såkaldte Y-kromosom. Kvinderne har ikke normalt noget Y-kromosom. Det har drengene, og det bliver bragt videre fra far til søn. Og der kan man igen gå ind og analysere de her Y-kromosomer og se, hvordan ser de ud i forskellige dele af menneskeheden, forskellige steder i verden. Og så kan man kortlægge de forskelle, der er, og på den måde indirekte kortlægge både menneskehedens historie og egentlig også dens vandring. Og det er blandt andet de her metoder, man har brugt for at finde ud af, hvor kommer vi mennesker fra, hvor opstod vi. Og uanset hvad man nu mener om vores opståen, så er det faktisk interessant at se, at evolutionister, såvel som skabelsestilhængere, er enige om, at vi kommer fra et enkelt par eller en meget lille gruppe, og at vi kommer fra et område omkring Mellemøsten, Østafrika. Det er jo interessant, at vi faktisk er enige om den omstændighed. Og det vil sige, at forskningen i dag indirekte faktisk støtter, at menneskeheden kommer derfra, som Bibelen faktisk siger. Men lad det nu være. I hvert fald er det her nogle argumenter, som man faktisk godt kan bruge til støtte for ideen om skabelse, fordi de taler om meget, meget kortere tid for menneskehedens historie, end det typiske fossile materiale vil gøre. Nu sagde jeg før, at ifølge evolutionsforskere, så er menneskeheden i hvert fald, eller menneskearten i hvert fald, omkring 1 million år gammel. De her taler om noget, der er meget, meget mindre, hvis man begynder ligesom at skrue tiden tilbage. Godt, så hvis vi sammenfatter det her omkring menneskets afstamning, så kan vi sige, at det materiale, der er fundet, fossil materiale, det er stadigvæk meget mangelfuldt. Det er stadigvæk
fragmenter, hvor man må anvende en hel del tolkning for ligesom at få det til at passe sammen. Og det, der er fundet, har jeg ikke noget problem som skabelsestilhænger ved at kalde enten noget, der er over i abegruppen, eller noget, der er over i menneskegruppen. Så igen mangler vi nogle mellemformer, lige så vel som vi gør det inden for alle mulige andre grupper. Og der er stadigvæk mulighed for to tolkninger. Hvis vi sætter hele det her materiale op i forhold til hinanden, ja, der er stadigvæk mulighed for, at man kan sige, jamen, det starter et sted og forgrener sig ud, eller som skabelsestilhængerne siger, det starter flere steder. Der er oprindeligt flere grundtyper, som ændrer sig inden for visse grænser igennem tiden. Nogle uddør, nogle andre går videre. Menneskeslægten, som vi kender den i dag, lever fortsat og har det godt. Vi er en af de grene, der er gået videre. Mens Australopithecus for eksempel er uddød. Ja, jeg håber, at det her giver sådan lidt forståelse af, at mange af de sådan meget bombastiske argumenter, som man bruger inden for evolutionsteorien, kan man godt stille nogle ret pæne spørgsmål til. Og de kan faktisk godt tolkes i en anden retning.